Den første destination, vi skal se nærmere på, er den Dominikanske Republik, der ligger på øen Hispaniola. Christoffer Columbus opdagede Hispaniola, der betyder Lille Spanien, på sin første rejse i 1492. Øen er den næststørste ø i Karibien, næst efter Cuba. Da Columbus' flagskib Santa Maria sank juleaftens dag, landsatte han nogle af sine mænd og grundlagde byen La Navidad på den del af øen, der i dag er Haiti. Men efter uroligheder og problemer med de lokale indianer, blev byen forladt under Columbus' anden rejse i 1493. I 1496 anlagde Christoffer Columbus' bror, Bartolomeo Columbus, der i mellemtiden var blevet udnævnt til spansk guvernør over Hispaniola, byen Santo Domingo. Den er den dag i dag stadig hovedstad for den Dominikanske Republik. Santo Domingo er dermed den ældste europæiske anlagte by i Amerika, og man mærker uden tvivl historiens vingesus, når man bevæger sig gennem byen. I den koloniale del af byen kan man blandt andet opleve den gamle katedral på det store torv, Parc Colón, hvor man også finder en statue af Christoffer Columbus samt byens gamle rådhus. På Calle Las Damas, der er den første brolagte vej i den nye verden, finder man også det gamle forsvarsværk, der i dag blandt andet rummer hotellet Nicolás de Ovando, opkaldt efter øens anden guvernør. Forsvarsværket er på UNESCO's verdensarvliste, og hotellet er smukt bevaret i den gamle koloniale stil. Man føler sig hensat 500 år tilbage i tiden. Man oplever tydeligt den afslappede karibiske stemning, når man bevæger sig rundt i Santo Domingo, hvor gaderne er krydret med historiske bygninger, gadekunst og lokal kunsthåndværk. De lokale er yderst venlige og hjælpsomme og giver gerne en demonstration af traditionelle dominikanske musikredskaber.